har påvirket vores sprog. Jeg har så lidt forhold til tysk, at jeg en gang i tidens morgen var op til sådan en tysk prøve på maskinmesterskole. Og det var noget med en Schneider. Og En skrædder? Jamen, jeg troede, det var en snemand. Og jeg fortalte om den her Schneider, og høstede en rimelig karakter, fordi det gik ud fra, at jeg vidste, det var en skrædder. Hvor er det smukt. Ja. Jeg er jo vokset op i Sønderjylland, hvor vi havde 1 dansk kanal, 3 tyske. Og det betød, at Sesamstraße lærte mig at tælle på tysk, før jeg kunne tælle på dansk. Og alfabetet lærte jeg også på tysk. Så da jeg kom i skole, så tog det mig 3 år at vende mig af med at sige XYZ til sidst. Scheisse, siger jeg bare. Det danske sprog er under beskydning. Måske er det ligefrem truet af alt fra fremmedsprog og sjusk til klichéer og bandeord. Jeg har aldrig kaldt nogen møgsæk, det kan jeg sige. Så sæt værd at tænke. Ved du det? Ja, i stedet for at sige det. 2 sprogelskere, Hausgaard og Vers, har sat sig for at se på modersmålet. Tænk over det. Dialogens korkbælte. Lege. Og til sidst forsøge at skrive det sammen til en fælles sang. For at finde ud af, om dansk virkelig er døende, eller om det faktisk lever bedst i kaos. Ampelmann. Ampelmann. Kannst du et Ampeln für mich heute? Synger skide godt. Nej, vi synger for hjertet. Omkring grænsen bor der tyskere, der taler dansk, og danskere, der taler tysk. Sproget bevæger sig frem og tilbage over den grænse, som de færreste i det område tænker over til daglig. Jeg synes, det er jo sjovt at tænke på, at i sin tid, i 1920, stemte Flensborg sig dansk. Men det blev det ikke. Det skulle have været dansk, det her. Men det blev tysk. Og så kan man sige, i dag kan det næsten også være lige meget. Altså, når du tænker på, hvor i 1920, hvor betydningsfuldt det var, at grænsen gik her. Ikke? Det er som om, at det er sådan en slags fatamorgana, når man kommer tæt på, så kan man slet ikke se den længere. Altså, der er nogen, der sidder langt væk og gerne vil have, at den er fuldstændig snorlig, ikke? Og for alle dem, der bor hernede og orienterer sig lige så meget sydpå som nordpå og så videre, der er det bare sådan en stillet linje, der ikke rigtig betyder noget. Jeg kan huske, som barn, der så jeg et billede i et blad af en, der stod på grænsen med et ben i Tyskland og et i Danmark. Og jeg synes, det var så fantastisk, at jeg tænkte, det ville jeg egentlig gerne prøve. Og det synes jeg ikke rigtigt, man kan mere, fordi grænsen... Der ligger en pøts. Jamen, ja, og den er flydende. Og der er ikke engang altså, jeg mener, Dansk Folkeparti fik ikke engang sat en bum op. Så det er sådan lidt en glidende overgang. En overtoning. Sprognørden og rapperen Per Vers leger konstant med sproget, improviserer og finder på nye ord. Impro. Om hovedbanegårdens tårnhøje tempo. Der er sådan set ikke noget galt med Per, udover altså, han har den der sygdom i hjernen, men som han kan leve af. Han skal rime på alting, og det kan godt være belastende. Så det dur ikke, at jeg tøver med min rim, og der nåede jeg så til det øverste trin. Entertaineren Niels Hausgaard har fortalt historier hele sit liv og kan tryllebinde sit publikum med ord. Og jeg viskede til min mund, hold så kæft. Men den kunne ikke, den kørte videre. Min far, han havde en fuldstændig forfærdelig musiksmag. Det eneste, vi kunne blive enige om, det var, at Niels, han var Gud. Eller i hvert fald noget, der mindede om det. Andre børn, de voksede op med disco house. Jeg voksede op med Dissinger Hausgaard. Den sønderjyske dialekt er blevet smittet af det tyske, og har langt flere låneord fra tysk, end rigsdansk har. Jeg er jo udmærket godt klar over, at man kan føle sig en lille smule forvirret, når man kommer til Sønderjylland. For vi siger så mange mærkelige ting, men nu vil jeg prøve at give en lille parlør. Altså 3 gange om dagen, så propper vi noget i munden. Om aftenen, der er det nære. Ved middagstid, der er det unden. Men det vigtigste måltid, det er dager. Det er der, man får sine cornflakes og sin sort power. Og du ved jo egentlig godt, at sort, det hedder sort og ikke sort. Og hvis du skal have kage til din kaffe, så er det kaffe for tårt. Og hvis der er noget, der er nederen, så haver er det. Men hvis noget det er havres, så er det overfedt. Et gaf er et hul, en lime er en kost sat af mæt og dygtig af grum. Stor det er grænne, og en pose bolsje, det er en tut bum. Og hvis noget det bliver ødelagt, så bliver det øjet. Og en kokkemand er sådan en, der er lidt for fin i tøjet. Der er kort sagt flere fucked up ting, end jeg kan nævne.
Altså, øje betyder øre, mens øjen hedder evn. Stjampe, det er skør. Badhøj er skvald. Glant betyder sjov, og fed hedder dvalle. Er man dose, så er man svimmel. Stjærfe, det er pjattet. Øste røv. Så du kan godt høre, det er svært at lave en romantisk glose, men nu skal jeg prøve. Er en glant dvalle badhøjt, og jeg har set det. Du er et ulfafisse med tænder og levelser ete patete. Din galfin øst gør med dose. Du kan godt høre, det er svært at komme med en romantisk glose, men hey, jeg går med et nyt par hose hver dag. Og hose, det betyder bare strømper, så feminister kan slappe af. Og du ønsker ikke at ligne en fissemand, for det er et fugleskramsel. Og så får du pæk, og det betyder uheld og ikke tissemand. Vi går kort sagt lige til græns, og der er folk, der bor her, aldrig flytter, fordi det er så intenst. Og her kan du altid komme forbi til en kaffekop. Med mindre du er en fiffeldøjf i fakkeløjt eller en stjærfe skærfkruk. Så kom til Sønderjylland, før du dør. Og når du gør, så brug den her parlør. Hvis der er et sprog, der har påvirket dansk op gennem historien, så er det tysk. Slet ikke engelsk. Tysk. I stedet mellem 35 og 50% af de almindelige danske ord er af tysk oprindelse. Blive, mene, råbe, bukser, bækken. Alt sammen af tysk oprindelse. Men vi føler jo ikke, at vi taler tysk. Og i Sønderjylland er der endnu mere på grund af nærheden til det tyske sprogområde. Masser af dagligdags sønderjyske dialektord er faktisk af tysk oprindelse. Nu om dagen er der påfaldende lidt påvirkning fra tysk. Det er småting, der kommer op til os fra det sydlige. Vi ved selvfølgelig ikke, hvad der vil ske. Berlin er jo blevet et enormt trækplaster for ungdommen, og det kan da tænkes, at der på et eller andet tidspunkt kommer en ny bølge tysk ind over dansk. Men foreløbig er det altså kun småbrokker som Yber, fedt og den slags ting, og her er det så kun Yber, der er tysk. Ja, det er en lykkefugl. Larsus rabundus. Og det står jo bare, selvfølgelig, både på tysk og dansk. Ja. De føler sig ikke troet. Jamen, det er fordi grænserne er flydende. Ja. Det er en blishøne. Den har det. Jeg synes, det er fantastisk. Lederen af flokken har større blis end de andre. Og når den så holder op med at være leder, fordi der er en, der er stærkere, så skrumper dens blis ind, og så gror den andens blis. Prøv at tænke, hvis det var lige så let at afkode hos mennesker, ikke? Jo. Hvad med det, der kommer slæbende der? Det må være på mesteren. Nej. Så er vi simpelthen på Tønder Gymnasium. Og der er både folk, der snakker tysk og dansk og sønderjysk, og måske endda også plattysk på én gang. Det er jeg lidt spændt på. Hvordan må du sige, det sønderjyske klarer sig blandt de unge? Som vi vil møde her på Tønder Gymnasium, så er det udbredt blandt de elever, der bor på landet. Det er det stadigvæk. De vokser op med sønderjysk og bevarer det. Og mange af dem er meget stolte. Altså, de føler sig stolte som sønderjyder. Stolte over, at de kan sønderjysk. Men er de sådan ude i en sammenhæng i større byer, så bruger de deres rigsdanske. Det gør de. Og så er de måske ikke så stolte over at være sønderjyder. Altså, jeg tænker jo, altså snobberiet starter jo i en tidlig alder. Nu er jeg vokset op i Gram, hvor der er 2500 indbyggere. Vi var jo overbevist om, at vi var en storby. Fordi vi var jo meget, meget større end Tise, der Arnum og Fole rundt om. Ja. Og der snakker alle bøndernes børn jo sønderjysk, så vi sværgede til rigsdansk. Ja. Det lærte vi helt af os selv dengang. Jamen, hvad lærte I derhjemme? Hvad snakkede I derhjemme? Jamen, der havde jeg da en dejlig far, som kun snakkede sønderjysk, når han skulle snakke om, hvor trist det var, at det sønderjysk var ved at uddø. Ja, men jeg synes, i Sønderjylland generelt er der forbavsende mange, der stadigvæk kan sønderjysk. Ikke det der traditionelle, lokale sønderjysk, men derimod sådan en moderne et moderne regional sønderjysk, hvor der ikke er alle de ord, der hører med i de klassiske dialekter, men derimod en blanding. Man kan sige bags ikke i det ene øjeblik, og bukser i det andet øjeblik, i en anden sammenhæng, så man skifter mellem at bruge dialektudtrykkene og bruge de rigsdanske udtryk. Der er altså ikke sådan en fast orden i det der regionalsprog. Hvis man nu prøver at se fremad, altså der er jo en udvikling. Der er altid en udvikling. Ja. Hvad vej tror du, den går her? Jamen, altså vejen går, at det bliver færre og færre kommer til at vokse op med sønderjysk. Men der er jo også ligesom en bølge i gang hos nogle af de unge, at de vil have lov til at tale det sprog, som de taler derhjemme.
Og der er altså en udvikling med sønderjysk, blandt andet på sms'er, på Facebook. Meget stor korrespondance der går på sønderjysk. Så det er faktisk blevet trendy og ligesom at lave sønderjysk som et skriftsprog? Om skriftsprog, ja, præcis. Her føler vi, at vi har et frisprog. Fri skriftlighed. Der er ingen regler, der er jo ikke nogen fast måde at skrive sønderjysk på. Det er fantastisk, når der opstår nye ord på den måde, og at man får virkelig sin egen ting. Ja. Jeg kan huske, jeg spillede på den dansksindede skole i Læk, og der kan jeg huske, jeg spurgte om et ord, som jeg skulle rappe om, så jeg kunne få noget at improvisere over, og så var der en, der rakte hånden op og sagde koflade. Hvad sagde han? Koflade. Og så tænkte jeg, det var alligevel meget, meget kreativt. Og så lavede jeg en sang om en bondemand, der gav sin kvæg lussinger for at få dem op om morgenen og så videre. Og så først bagefter fik vi os ligesom jammet frem til, at kokasse på tysk hedder Kuhfläche. Og så blev det så oversat forkert, men meget kreativt af en dansk sindet tysker på den måde. Det synes jeg var ret fint. Vi er et sted, hvor der bliver talt mange forskellige sprog mellem hinanden, sådan i løbet af dagen. Er det rigtigt? Mange forskellige sprog. Hvad mener du? Sønderjysk, tysk, dansk, engelsk. Måske. Jeg håber på lidt plattysk, men det sker nok ikke rigtigt, vel? Men plat dansk kan der godt. Ja, meget plat dansk, ja. Hvad med dig? Er det naturligt for dig at slå over i tysk? Det mest naturlige for mig, det er at snakke sønderjysk. Og snakke tysk? Sønderjysk. Nå, ja. Men jeg kan bedst snakke tysk i forhold til dansk. I forhold til engelsk. Jeg kan overhovedet ikke engelsk. Jeg ved ikke rigtig, om det er, fordi det er så tæt over tysk og sønderjysk, men sønderjysk, det er i hvert fald mit. Hvor meget har du det for dig selv? Altså det sønderjyske? Er du en af de få, eller er du et flertal? Altså hele min familie snakker sønderjysk. Faktisk stort set hele min familie. Og så har jeg jo gymnasiet i nogle af mine klassekammerater, de snakker også flydende tysk. Sønderjysk. Så det får jeg hørt. Men jeg snakker ikke sønderjysk i skole. Det giver jeg ikke. Fordi jeg blev vant til i børnehave og i mindre klasse, men jeg blev mobbet. Vil du også blive det her? Ja. Fordi folk de griner, så bliver det sådan, de snakker ordentligt. Så derfor snakker man ikke sønderjysk. Ja, det kan du vel også kende det godt til. Altså, jeg kan også snakke sønderjysk, og jeg snakker sønderjysk derhjemme, men jeg gør det aldrig over for andre danskere, altså, som ikke kan sønderjysk. Men der er der mange, jeg kender der nogen, der går på gymnasiet, som kører sønderjysk hele tiden. Også selvom man snakker rigsdansk til dem, så svarer de på sønderjysk. Og det synes jeg bestemt er. Jeg synes, det er fedt, men jeg kan det bare ikke. Jeg slår om med det samme på rigsdansk, men jeg slår også om på sønderjysk, hvis der er en, der taler sønderjysk til mig. Så det er sådan lidt en balance. Altså, jeg kan huske, da jeg voksede op, jeg er født i Gram. Det er ikke så meget nordpå, vel? Der blev snakket sønderjysk nogle steder, der hvor jeg kom. Der kan jeg bare huske, jeg tror måske, jeg var 6 år, da jeg simpelthen valgte det fra. Fordi jeg tænkte, man kan ikke score på sønderjysk. Man kan ikke tage nogen alvorligt og sige, jeg elsker det. Ej, den er hård. Den er svær, ikke? Den er hård, ja. Og så tænker jeg, så må vi jo videre. Jeg er også sønderjysk, det snakker jeg til daglig, men også i skole, der snakker jeg også rigsdansk, fordi at det ligger lidt lettere, synes jeg, fordi de andre også snakker rigsdansk, så det er sådan, det er det, man gør. Hvad så med tysk? Ligger det langt væk fra dig? Nej, det synes jeg egentlig ikke, fordi at, jeg har også lidt tysk i familien, men det er ikke sådan, vi snakker ikke rigtig tysk derhjemme, men jeg synes også, det er rimelig let, fordi at vi også bor hernede ved grænsen, så føler man, at tysk er lidt lettere at nå. Ja. Hvad så med dig som han? skal du forsvare noget der? Jeg er tysker, så når jeg møder folk her, prøver jeg for det meste på at tale dansk med dem. Fordi jeg synes, overfor de andre er det ikke så fedt at tale tysk. Fordi der er mange, der ikke forstår det. Selvfølgelig er der også en del, som godt kan forstå, hvad jeg siger. Men man udelukker sig selv lidt ved at tale tysk på en dansk skole. Snakker I nogensinde indbyrdes om, hvordan sprogene påvirker hinanden? Er der nogen, der sådan holder fast i det danske og synes, at det tyske er noget værre noget? Altså, jeg har da søn, at mine børn, de skal læse sønderjysk. For eksempel, fordi jeg synes, at det er søn, at det dør jul. Og jeg har da tit, at når et lille folk kommer ind, snakker du sønderjysk?
Og det har de jo ikke tit unge gør med, jo. Min far, han siger også, hvis jeg ikke snakker sønderjysk, så siger han også, snak det ordentligt. Altså, sådan hvis jeg taler med mine andre venner og sådan noget. Jeg snakker det ordentligt, du kan sprog, hvorfor skal du så ikke snakke det? Det er bare, det er fordi, det han siger, det der er naturligt for ham at snakke sønderjysk, men det som sagt, det kan jeg ikke. Nu bor I jo så tæt på grænsen. I er jo sådan set den glidende overgang, der er mellem tysk og dansk, kan man sige. Og vender lidt begge veje. Har I nogen som helst tanke om, sådan, at det ville være smartere, hvis vi bare udligner og så snakker tysk alle sammen? Eller det er naturligt for jer, at det er på den måde? Ja. Jeg ville i hvert fald synes, det var lidt underligt, hvis vi skulle begynde at snakke tysk. Det er godt ved, at vi ligger tæt over grænsen, men derfor vil jeg stadigvæk holde helt fast i mit dansk og sønderjysk især. Jeg synes, det er fedt, at man kan en dialekt og sådan. Det synes jeg er ret fedt. Det er jo ikke alle, de har bare deres kæle rigsdansk. Ja. Jamen, I har en vis stolthed over det. Jo. Det kan jeg tydeligt mærke, ikke? Altså, I er fandme glade for det. I vil også gerne kæmpe lidt for det. Ja. Det er mit indtryk, at sønderjyder er mere stolt af deres dialekt, end man er andre steder. Det kan jo være, fordi I er tæt på grænsen. Jamen, det er det der med, at det ikke er et officielt sprog. Det er også noget, man snakker med hinanden. Altså, min fornemmelse er, at der stadigvæk er rigtig, rigtig mange unge, altså også langt oppe i Sønderjylland, som rent faktisk kan, men man gør det bare kun med folk, man kender godt. Altså, på den måde, det er sådan lidt privat. Ja. Nogen vil da måske sige en lille smule pinligt, ikke? Altså, så snart der kommer et kamera, eller en lærer, eller et eller andet officielt, så slår man straks over i det rigtige dansk, ikke? Ja. Hvis vi har set dansk tv hjemme hos nogle af vores venner, eller sådan noget, så vi synes, det lød helt vildt mærkeligt, når de der tegneseriefigurer, de snakkede dansk. For de skulle jo snakke tysk, jo. Sådan Svampebob Firkant og sådan noget. Det var helt mærkeligt, når de snakkede dansk. Svampebob, hvad hed han på tysk? SpongeBob Schwammkopf eller sådan noget. Ja, det var helt mærkeligt, hvis du snakkede dansk, så det kunne vi slet ikke sådan forholde os til. Så altså, der har Vi snakker lidt om, at vi godt vil have nogle flere moderne tyske ord ind i dansk. Og der vil jeg faktisk sige Schwammkopf. Det er fedt. Altså, hvis man har drukket for meget, så bliver man til en Schwammkopf. Det vil jeg gerne have indført fra nu af. Det er da et skønt ord. Vi er rundt og snakke lidt om sådan dansk-tysk sprog. Ja. Og der tænker jeg, om jeg må udsætte dig for nogle tyske ord. Og så simpelthen bare prøve, hvordan det går med at udtale dem. Det må du gerne. Har I tænkt på, hvor meget tysk og dansk egentlig er blandet sammen? Altså sådan et ord som det her, blive. Okay. Har I idé om, hvad det hedder på tysk? Meget tæt på. Bleibe. Okay. Schulterschmerz. Har I 1 minut? Bare lige... Det er fordi... Vi giver ikke det der fis. Gider I ikke? Nej. Ej, det passer ikke. Jo, det passer. Er det rigtigt? Ja, vi ved, det er noget fis, når det er med dig, så det giver vi ikke. Schwarzlachten. Hvad betyder det egentlig, Schwarzlachten? Standpunkt. Nå, standpunkt, ja. Det er det samme. Ja. Og handel, det er aktuelt her. Det er også det samme. Strasbourgs. Svung. Det var nemt. Det var dejligt. Godt sted at slutte. Ja, ikke? Yes. Jeg var sikker på, at jeg blev skuffet over den der missekat. Men nej. That's a miss. Den tyske påvirkning på det danske sprog har også været med til at skabe et kulturelt bånd mellem vores to nationer. Og selvom færre danskere taler tysk i dag end tidligere, og vores naboskab i en periode har været fyldt med bitterhed, er nærheden ikke til at komme udenom. 2011 er der opført som tegn for venskabet og troskabet mellem danskere og tyskere. Så kan det jo ikke være bedre. Alt er godt. Vi har snakket rigtig meget om i det her program, om for eksempel afsmitning af tysk i dansk sprog. Og det, at grænsen jo ikke er så absolut mere, som den har været. Det er sådan lidt mere en glidende overgang. Og du præsenterer dig selv som tysker med humor. Ja, uden at organisere. Ja, uden at organisere. Ja, men det er jo rigtigt, at sproget er
blevet glidende også i grænselandet mellem dansk og tysk. Det giver sådan en mærkelig afsmitning en gang imellem. Udover det sønderjyske, vi har både dansk og tysk. Men det, der bekymrer mig mest, er at det tyske sprog glider ud af Danmark. Som kulturelt bånd, der ser vi, at der er færre og færre, der kan tale tysk, og jeg mener tale tysk ikke ved at sige sexy eller gejl, men også kan tale tysk. Ikke? Hvorfor tror du det? I 70'erne var det sådan, at 70% af den danske befolkning så tysk tv, der havde man kun DR. Lolland Falster så østtysk DDR-fernsehen, kunne se Olsenbanden på tysk, inden den overhovedet blev vist i Danmark. Men det er det, der har givet udslag i, at der er så få, der bruger det tyske sprog i det daglige og får det ind her, næsten sagt, med modermælken via skærmen. Det er jo fantastisk at se den her, fordi den stod så ydmygt uden for Tøjhusmuseet nede mod havnen, ikke? Ja. Som om det bare var sådan, Ja, mindre sokkel kunne simpelthen ikke have gjort det. Nej, det kan det ikke. Det er fantastisk. Jeg har læst mig til, at den er lavet i forbindelse med slaget ved Isted. Og stod her. Og så efter 1864 flyttede tyskerne til Berlin. Og efter 2. verdenskrig sendte amerikanerne den til Danmark. Og i 2011 kom den så hjem igen hertil. Det er lang tid siden, jeg har set noget, hvor jeg bare har lyst til at kaste mig for knæ. Jamen, det er jo helt vildt, ikke? Det er potens, når det er bedst. Nu var vi nede at se Isteløven. Ja. Og hvor der så smukt står, at den står også som symbol på venskab og troskab mellem vores folk. Oplever du, at den bitterhed, der også har været danskere og tyskere imellem, at den fader ud nu? Helt klart. Og det egentlig er det jo bemærkelsesværdigt, at man er nedgang i dem, der læser tysk, for eksempel på vores danske universiteter, samtidig med, at Tyskland som nabo er blevet langt mere spændende, både politisk og kulturelt, for den danske befolkning. Der er jo langt mere interesse for Tyskland, end det var for 10-20 år siden. Men det er ikke smittet af på sproget endnu, og det må man jo håbe, at det gør, fordi sproget har jo ikke kun en funktion som brobygning, men er jo også et meget vigtigt element i de handelsrelationer, som Danmark og Tyskland har, meget afgørende med hinanden. Ja, men altså, man kan jo ikke sige, at nu har vi snakket med mange mennesker om også, hvordan danske ord klinger tysk, altså blive, bleibe og en hel masse. Ja. Altså, det er jo, der er jo virkelig et skelet af tysk i dansk sprog. Det er der ingen tvivl om, men det er klart, at den angelsaksiske påvirkning gør selvfølgelig, at det bliver mindre. Jeg husker en gang, direktøren for Dansk Sprognævn, Sabine Kirchmeier Andersen, en gang sagde, påvirkningen er meget, meget stærk fra det tyske sprog til det danske. Det findes bare et ord, som tyskerne ikke har. Det er kus og kram. Knus og kram. Knus og kram. Ja. Det er jo meget interessant. Jamen, det er ligesom det ord, der... Jamen, de praktiserer det der alligevel. Ja, det kalder de det libe. Nej, men det er bare interessant, at der er jo mange ord, som ikke har den samme betydning. Altså, jeg undrer mig for eksempel jo fantastisk over, at danskerne er så stolt af, at de har noget, som de betragter som dansk fingerspidsgefühl. Ja, jo. Det har vi. Det mener de også syd for grænsen, ikke? Ja. Men det er bare noget andet. Det er bare noget andet. Ja. Hallo, kinder! Fra de er helt små møder børnene i Sønderjylland sprogblandingen mellem dansk og tysk. Nogle taler både dansk og tysk, andre rigsdansk blandet med sønderjysk. Vi har børn, der kommer fra tysk mindretal, vi har børn, der kommer fra dansk hjem, vi har børn, der kommer fra Tyskland. Vi har nogle, der snakker rigtig godt sønderjysk. Vi har nogle, der snakker rigsdansk derhjemme. Vi har også børn, der snakker tysk derhjemme. Det er altså galt for... Noah, du kannst ja vielleicht mal ein bisschen erzählen, wie so ein Schultag hier vonstatten geht, wenn du morgens hier ankommst. Da ist immer eine Klasse, die suchen sich Lieder aus. Und da lesen wir eine Viertelstunde in ein Buch, wir haben. Was sind das gerade für Bücher? Dänische Bücher. Aha. Aber sind wir nicht auf einer deutschen Schule? Lesen wir nicht auch mal deutsche Bücher? Doch, zu Hause. Du snakker begge sprog.
Kommer du samtidig til at blande det sammen, så? Ja, fordi jeg kan ikke de meste ord på dansk. Så bliver det sådan lidt tysk, lidt dansk. Hvordan lyder det? Mærkeligt. Men kommer det også til at ske for mig, for eksempel, når jeg står i undervisning, at jeg måske vil sige nogle tal, og de kommer ud på dansk, selvom det skulle være tysk? At jeg forklarer noget på dansk, fordi det lige i den situation skal gå hurtigt, for jeg kan komme videre med det næste, og nogle af eleverne forstår bedre på dansk. Det er jo meget interessant. Der er jo nogen, der har så både dialekt, rigsdansk og tysk, plus det engelsk, den engelske indflydelse, der er i dansk, ikke? Ja. Og formentlig også tysk. Det bliver engang rabarbergrød, gør, ikke? Jo, men det skal vi nok finde ud af. Nå, det er jo nogle dygtige elever, vi har her. Vi glæder os at høre. Ja. Altså, hvis jeg må nuppe den, ikke? Så vil jeg sige, de vorte er min dievorte. Lapper det i mig, til jeg ligger i min ligeskjorte. Hvis du kan gøre den bedre, så er det stadig din. Det kan jeg godt. For jeg kan få den til ikke at rime. Ja! Næsten halvdelen af alle danske ord stammer altså fra tysk. Og så kunne man jo mene, at vores sprog er kommet til at lyde ens. Men hvis man spidser ørerne og blyanten, så kan man nok alligevel få øje på forskellene. Tysk er næsten som dansk. De vorte, die vorte. Jamen, det er sandt. Det er ikke bare et ordspil. En grænse, en grænse. En frühstück, et rundstykke. Jamen, der er jo stort set ingen forskel. Men man muss die Ohren spitze. Et værelse, en simmer. Ligesom altid og immer. Samme sprog, måske lige lidt med tonen. En fært, en hest, en truthahn, kalkun. Ja, vi taler mere og mere ens i unionen. Men man muss die Ohren spitze. Vi snakker sprog, og jeg er spitzenklasse Sprechstallmeister. Så tag med os sydpå med spydspidsrejser. For mennesket, det stammer fra Sønderjylland. Eller det gælder ikke alt, men jeg gjorde i hvert fald. Og det her sprogspas, det føles som en genfødsel. Når jeg sysler med min nye ven fra Vendsyssel. Jeg barber på det brændstof, til jeg ligger i min ligeskjorte. Die vorte er min dievorte. Vi går til grænsen og over, lidt ligesom Isteløven. Der er ingen grund til at miste søvn. Ha, Nixen, Bixen, bitte nicht bitchen. Nur die Ohren ein bisschen spitzen. En sækkepip, dudelsak, fodsvamp, fuspils. Det går jo som fod i handske. Dakkel, en gravhund. Marden, madiker. Jamen, tysk er jo stort set som det danske. Men man muss ein bisschen spitz. Man muss